Force Technology har gennem 40 år udbudt næsten 10.000 NDT-kurser til ca. 50.000 kursister på det skandinaviske marked. De sidste 5 år har vi kortlagt NDT-kompetencerne i den globale industri og gennemført over 2.000 sejtester udført af certificerede NDT-inspektører globalt. Resultaterne afviger betydeligt fra det forventede med en dumpeprocent på 30-60% på flere destinationer. En sådan dumpeprocent giver en betydelig sikkerhedsrisiko, ingen ønsker. Force Technology ønsker at tage ansvar for, at de fremtidige kompetencer inden for NDT bliver styrket, og har i den anledning afsat betydelige ressourcer for at opgradere kvaliteten på alle vores NDT-kurser. Det indebærer en opgradering af den pædagogiske metodik og mere udbredt brug af teknologi. Allerede fra sommeren 2019 vil de første opgraderinger inden for NDT-faget blive introduceret på markedet. I 2020 vil hele NDT-kursusporteføljen være opgraderet for at sikre den bedste pædagogiske løsning og et godt læringsudbytte for vores elever. Vores opgraderede NDT-kurser er gennemgået af de bedste NDT-specialister, de mest erfarne pædagoger og landets førende leverandører af e-læring og moderne teknologiske undervisningsmidler. Vores hovedreference er, at alle elever har forskellige baggrunde, kompetencer og forudsætninger, og derfor skal tilbydes kurser, som i større grad opfylder den enkeltes behov. Force Technologies nye kursusportefølje vil tage udgangspunkt i de mest moderne pædagogiske vurderinger rundt om blended learning, hvor princippet er at tilbyde et bredt spektrum af læringsmuligheder, som tilsammen imødekommer hver enkelt elevs behov. Det vil typisk være NDT Fleksibel, kursuspakker, der kombinerer e-læring og kurser i undervisningslokaler. E-læringen indeholder basisteori på de forskellige niveauer og består af lektioner, arbejdsopgaver og en afsluttende prøve. Eleven kan tage disse e-læringsmoduler på deres eget hjemsted i deres eget tempo. NDT Repetition. Efter kursus og på arbejdsstedet vil e-læringsprogrammet fungere som en vigtig repetition i det daglige arbejde. NDT Videoforelæsninger. Bibliotek og livesendinger af udvalgte NDT-lektioner, som giver repetition og fornyet læring. Digital NDT-håndbog. Søgbar lærebog i NDT på nettet, hvor al NDT-teori er et tastetryk væk på både mobil, tablet eller laptop. NDT On The Job Training. E-læringslicenser til brug og anvendelse i det daglige arbejde, tilpasset arbejdssituationer og problemstillinger. NDT Backoffice. Tilgang til NDT-specialister via live-chat, telefon, Skype eller videoteknologi. Det vil give støtte i forbindelse med kurser og konkrete arbejdsopgaver. Augmented Reality og Virtual Reality. Brug af dette som pædagogiske værktøjer vil potentielt fjerne noget af adskillelsen mellem arbejdsplads og undervisningslokale. Noget, som vil styrke oplæring og vejledning af eleverne.